Hej. Har du tænkt over, at Gud faktisk gerne vil hjælpe dig? Gud vil faktisk gerne give dig nye kræfter. Gud vil gerne hjælpe dig i dit indre, men har også hjælpe dig fysisk. I Bibelen er der nogle ord, som taler om det her. Du kan tage et eksempel. Esajas 40. Der står der her: Han giver den trætte ny kraft og den svage ny styrke. Selv unge mænd kan blive udmattet. Selv de stærkeste har en grænse. Men de, der søger hjælp hos Herren, får ny styrke. Som ørnen får nye svingfjer. De løber uden at blive trætte, og de vandrer uden at blive udmattet. Så det var noget, som profeten Esajas skriver. Da Jesus han gik omkring, så gjorde han mange tegn, under og mirakler. Og vi læser i Matteus evangeliet, kapitel 8, de her vers. Samme aften blev mange dæmonbesatte mennesker bragt til Jesus. Han behøvede bare at sige et ord, så flygtede dæmonerne. Og alle mennesker, der havde smerter eller var syge, blev helbredt. Dermed opfyldes det, som er talt gennem profeten Esajas. Han tog vores sygdomme på sig, og han bar vores lidelser. Jesus han er bare fantastisk. Jesus han helbreder i dag. Når du har set videoer på findjesus.dk, så kan du måske undre dig, hvad er det, der sker? Men det er bare mennesker, som du og jeg, der tror på Jesus, som går ud og beder for andre mennesker. Og faktisk så står der her, at Jesus han sagde bare et ord. Så flygtede dæmonerne, eller så forsvandt sygdommen. Det står på så mange forskellige måder i Bibelen. Nogle gange så bad Jesus til sin far i himlen. Nogle gange så sagde han et ord, så blev de helbredt. Nogle gange lagde han hænderne på dem, så blev de helbredt. Jesus han sendte også disciplene ud og helbredede. Og det er faktisk meget kendetegnende for livet efter, at Jesus var taget op til sin far i himlen, at der stadigvæk skete mange helbredelser. Det var en helt naturlig del af at fortælle om Guds godhed. Et af eksemplerne har vi i Apostlenes Gerninger, kapitel 8, hvor Filip han kommer til Samaria. Der står, store mennesker lyttede opmærksomt til, hvad han havde at fortælle, for de så de mirakler, han gjorde. Mange onde ånder blev drevet ud og forlod deres ofre med høje skrig. Mange handicappede blev helbredt, og der blev stor glæde i byen. Jeg kan sige dig, at mennesker blev glade, når de blev helbredt. Jeg blev også glad, og jeg blev forundret hver gang, for et mirakel, det er noget, jeg undres over. Det er noget, vi undres over. Men tænk sig, at Gud han gør det i dag. Han gør det i Vejle, i Middelfart, i Odense, i Kolding. You name it. Hvad skal der til? Der skal et menneske som du og jeg, der er villig til at bede for andre mennesker. Der er villig til at tro på, at du og jeg er udrustet med den samme autoritet, med den samme kraft, som Jesus havde. Den samme kraft, som han gav videre til disciplerne. Og vælger du at bede for et andet menneske, så forvent, at Gud vil gøre det. Forvent, at han vil gøre noget. Spørg den, du beder for. Er der sket noget? Hvad er der sket? Og find ud af, at Gud han kan altså sagtens gøre noget i dag. Gud han ønsker at læge. Gud han ønsker at helbrede. Så prøv at tage noget af det her til dig. Bliv opmuntret af de her videoer på findjesus.dk og glæd dig over, at Gud han også vil bruge dig i dag til at bringe helbredelse og lægedom til mennesker i Danmark.